Rutti i vand. Så, undskyld omkring det der igen. Min lille kameradame skal lige have lært min mobil at kende. Ja. Rutti i vandet. Og jeg går lige lidt væk, så jeg ikke får den der gynge i hovedet. Okay, og I kan se alle andre i baggrunden. Nå, nu skal jeg ned til min væg og lage sex i. Det er min jakke. Ja. Og vi følger Anne-Sophie 24/7. Og Andrea. Nå! Nej, okay. Hvad er der sket med kællingen der? Ja, kælling. Okay, nu er pigesur. Nu begynder jagten på André. Og nu skal vi så lige på det efter. Bare for lige kan der en kælling. Og derfor skal man eje nu, og derfor skal man eje nu, så kan jeg så fint kælling. Eller noget andet. Ja, noget andet. Hvem skal de masse børn være? Undskyld. Okay. Og jeg filmer. Ud i vand! Jeg ved. Okay, men jeg vil lige kameraet. Nu ser troende ud. Med den der økse. Så myrder vi de kameraet. Nej, lad være, så vildt. Det var en mand. Og det her det er sådan bobler. På en måde. Som I kan se, vi har alle fejlene dokumenteret, så sker noget. Ja, så kan I se. Fodboldtid. Mål! Bravo, 4! Bravo! Har du noget for tilføje til kameraet? Har du noget tilføje til kameraet? Og det var det, hun havde tilføje. Vi filmer til Facebook! Rutti, det var en mand! Se, nu har vi fået besøg af Næs. Han skal ikke med. Hvad skal der for mig? Wow. Det er så sjovt. Skud for mine ting! Husk lige ikke optage Mads, han vil nok ikke lige på Facebook. Okay. Rutti, det var en... Kameraet elsker Fie. Vi ved godt, vi ser. Det er vores natur. Rutti, det var en... Det var fliv. Ligesom drenge er mærkelige. Rutti, det var en... Jeg har solstik. Du gør det hver gang. Så er du dygtig. Fuck da. Rutti, det var en mand. Rutti, det var en mand. Danske legepladser. Jeg skal lige lege cirkusklovn for en dag. Danske legepladser. Ja, danske legepladser, du er rigtig. Vi står der. Vi står der der. Det er rigtigt. Rutti, det var en... Du kan se, har vi en virkelig derhjemme. Okay. Alle ret store stjerner på gyngen.
Og jeg sidder bare hernede og filmer fra perfekt højde. Jeg hader vinden. Kameraet er en Okay. Ud i det vand, mand. Hvad så sker der, hvis de patter? Ej. Jeg tror allerede, vores kameraet har godt gang i. Ej. Det var en sjov video. Sig undskyld. Sig undskyld. I'm sorry. Okay. Det take it. I'm sorry. I'm sorry. Nej, sorry. Ja, my sorry. Nå. Jeg er vores ninja. Nej, ikke altså meget ninja. Han er ikke særlig ninja. Han kan let fange på kamera. Jeg er vores ninja, der ikke er særlig meget ninja. Jeg kan ikke filme ham. Det ved jeg ikke. Ud i det vand. Hun er... Kom nu, skatte. Du må ikke gå hen til læsepigerne. Nu skal jeg drikke kvarter. Ud i det vand. Ud i det sund. Ud i det sund. I Øresund. Vi er der allerede ude i solen. Ud i det sund. Hvor er det der? Ind i det rum. Kan ikke filme. Vi kan også optage lidt af det. God idé. Ud i det vand, mand. Nej, hvis du deler, hvad må du ind i kameraet? Jo. Farvel til min dejlige soldatestøvler. Det er hendes støvler. Andre sko og mine. Ud i det vand, mand. Ud i det vand. Jeg kan se salen. Ud i det vand. Oh yeah. Jeg kan bare sidde ned og filme. Jeg har ikke givet på moonwalk. Det her bliver så sjovt at sætte på Facebook. Det var en fint, hun opfører sig, når folk er omkring hende. Hold da kæft. Undskyld. Du var ikke sur på mig. Så er jeg væk. Ja, hun er et hvide klare væg. Der er blevet malet herinde, og der er blevet sat sådan noget nyt noget på. Wow. Ud i det vand. Der plejede at være en scene her. I'm be a motherfucking bitch. Vent, så er du gravid og en bitch. Der var noget, jeg ikke vidste. Er du gravid? Nej. Og Godt. hvis jeg var så baby nok og stået nu, er jeg løbet. Du, hun troede lige, at din mor skulle have en baby mere. Undskyld. Er hun ikke godt, mor? Det var ikke ondt ment. Ikke nyt. Ud i det vand. Hvorfor der siger grine hver gang? Hvad? Er det dyr, eller hvad? Nej, ja. Jeg er en sexet killing. Du skal ikke filme. Undskyld. Det ved du også godt. Hvad laver du? Ikke kig. Jeg finder hende. Ja, det kan jeg. Undskyld. Jeg er bare den sexede mor i det her forhold. Ikke et forhold. Hvor er din mand? Er han smuttet? Jeg smed ham ud. Oh my god. Oh my fucking god. Jeg er totalt handmongol af sådan noget. Oh my Jesus Christ, nu kommer min fodbold. Skal vi spille? Ud i det vand. Og jeg sætter mig ind i sikkerhedszonen. Sikkerhedszonen. Og herfra filmer jeg. Sådan her. Hvad skal du? Okay, nu skal vi se, om vi spiller fodbold.
Wow, vi har fået 10 minutter. Så længe det ikke er indtårende. 1-0 til 4. 2-0. 2. Åh, øv. Den var godt prøvet. Jeg får for at synes, at den her video er sjov. Og hvis det ikke, så tror jeg, så synes jeg, folk er skøre. What is it with them camera down and not understand? She has to hold. She shut up. Men jeg kan lige få lov til at stille din trøje, eller bluse, eller bluse. Whatever. Det skal bare være stået. Godt noget. Er du okay? Ja, mig? Jeg ved det faktisk. Især når det gælder, når jeg har min ret. Jeg savner det. Jeg savner scenen. Jeg stod og dansede der. Men jeg kan også få den der her til. Den der billig ud. Så der er den kommer på det. Det er jackstick. Til musik. Wow! Undskyld. Ikke noget med at se direkte mod kameraet. Ja, der er min brød ud over bolden. Og du kan se, har hun meget vrede. Så er hun bare ikke lader det gå ud over kameraet derhjemme. Nu er der mine yndlingsstoffer. Jeg har ikke lyst. Jeg har noget med mine egne problemer. Jeg ved, hvordan jeg kan. Ja, jeg kan gå så langt videre. Jeg kan gå så langt. Wow. Jeg kan gå så langt herned. Og jeg kan stadigvæk filme. Det er egentlig en dejlig det her det er faktisk en dejlig stilling at ligge i. Vi kan altså de her videoer for en sjov dag. God idé. Så det er en sjov dag, du. Wow! Jeg synes, det er ved siden af. Jeg har da ikke ramt dig i hovedet nu. Au. Det er et godt hop. Jeg elsker at hoppe. Og det er sådan, vi gør klubsdagene sjovere. Hvad? Sådan, man gør klubsdagene sjovere ved at filme Fie og Larne. Jamen, vi er sgu da så sjov. Ud til det varmt. Det er lige noget, Larne har fundet på at sige. I det varmt. Ud til det strømte. Ja, fordi vi spillede med Minecraft og med det. Og vi begge to gik ud i det vand. Ud til det varmt. Ud i det vand. I'm sexy and I know. Der er ingen, der har sagt, at jeg ikke må filme fødder. Jeg sidder lige med hendes kæreste. Og nu tror jeg, at vi skal til at danse. De skal til at danse. Jeg skal sgu ikke danse. Nå, kommer det ud af, så er det rigtig sjovt at filme. Jeg danser ikke foran kameraet. Så jeg filmer bare fødderne af dig. Bortset fra, at det gjorde Mathias stort set. Det var til halvt
Jeg har filmet. Nå. Undskyld. Au! Okay, det her det er sjovt. Jeg synes det. Sygt.